Hey YouTube, det er Lakse, og i dag der har jeg 10 gode råd til, hvordan du bliver bedre til at tegne. Du kan bruge de her råd, både hvis du allerede er dygtig til at tegne, eller hvis du er helt uduelig. Tip nummer 1. Alle kan tegne. Hvis du tænker over det, så er tegning vores første sprog. Vi tegner streger på et papir, når vi er babyer, før vi begynder at tale. Men vi holder også op, fordi lige pludselig, så bliver vores hjerne klogere, end vores hånd den er dygtig. Så det vil sige, at vi prøver at tegne en hest, men så ligner det overhovedet ikke en hest. Og så synes jeg bare, at jeg er dårlig til at tegne, og så skal jeg aldrig tegne igen. Men det er der, man skal blive ved med at øve sig. Fordi tegning er ligesom muskler. Og hvis du ikke træner dine muskler, så får du en krop, der ligner min. Blalalala. Du er nødt til at øve dig for at blive god til at tegne. Du bliver heller ikke Mikkel Hansen, hvis du ikke spiller helt vildt meget håndbold og er med i en Nutella-reklame, vel? Nutella for you. Tip nummer 2. Tegn med de rigtige ting. Man kan tegne med næsten hvad som helst. For eksempel, så kan man lave maleri med Nutella, Mikkel Hansen. Det har du måske ikke prøvet, hva'? Det smager stadig Nutella. Man kan tegne med næsten alt, men skoleblyanter og kuglepinden, de er ikke særlig gode at øve sig med. Grunden til, at de ikke er det, det er fordi, de er hårde ude i spidsen, og så er de ikke beregnet til at tegne, så du er sådan begrænset i, hvor hårdt du kan trykke med blyanten, og hvad for nogle streger du kan tegne. Derfor så skal du have det rigtige udstyr, og jeg anbefaler, at du køber én HB-blyant, en 2B-blyant og en 6B-blyant. B det står for blød, og jo højere tallet er, jo blødere er det. Det betyder bare, at jo sortere kan de tegne på papiret. HB-blyanter de er rigtig gode til skitser, for dem kan du tegne lyst med. 2B-blyanter de er sådan gode all around, de er gode til at tegne det hele. Og 6B-blyanter de er gode til at tegne skygger og mørke streger. Og det er lidt lækkert, fordi så skal du ikke trykke så hårdt med blyanten. Nå jo, og så skal du tage dit viskelæder og smide det af i langt. Pokker i vold. Viskelæder, de er gode i skolen, men de er ikke gode, når du tegner. Du skal blive bedre til at tegne, du skal ikke blive bedre til at viske, vel? Jeg har ikke noget viskelæder, men jeg har den her enhjørning, og jeg vil gerne demonstrere, hvad du skal gøre med dit viskelæder. Så er du klar til at tegne. Tip nummer 3. Start en skitsebog. Skitsebøger er super fede og super vigtige, fordi det er her, du skal øve dig på at tegne. I en skitsebog, der kan du aldrig tegne noget, der er grimt. Det er et sted, hvor du skal øve dig og prøve ting af og tegne lige, hvad du har lyst til. Det her, det er nogle af mine skitsebøger. Jeg tegner i dem hver dag, og hvis du gerne vil blive bedre til at tegne, så synes jeg også, at du skal prøve at se, om du ikke kan tegne mindst én tegning hver dag. Tag din skitsebog med dig overalt. Fordi du ved aldrig, hvornår du får lyst til at tegne en tegning. Hvornår man lige bliver sådan inspireret. Tip nummer 4. Smooth. Tegn skitser. Tegninger skal ikke være perfekte. Tegning, det er en proces. Det er en proces, hvor din hånd og din hjerne, de hele tiden arbejder sammen om at formgive et eller andet. Om at afsøge en idé, eller finde på noget, eller skabe noget. Så når du tegner, så er det vigtigt at skitsere. Det er vigtigt at tegne skitser. Og hvis du skal skitsere, så skal du være god til tre ting. Det ene er, du skal tegne hurtigt. Jo hurtigere du tegner, jo flere skitser kan du lave. Det er nummer 2. Tegn mange forskellige skitser. Du skal ikke bare sidde og tegne den samme tegning igen og igen. Du skal tegne forskellige udgaver af det, du prøver at tegne. Og nummer 3, det er, at du skal glemme alt om detaljer og farver og alle de der pussenussede, kedelige ting. Det handler om de store træk, den store idé, så kan du altid rentegne din tegning bagefter. Videre! Videre! Yes! Undskyld. Tip nummer 5. Kig og tegn efter. Den bedste måde at øve sig på at tegne, det er ved at kigge efter. Du kan kigge efter en stol, og så tegne stolen. Eller kigge på en kat, og så tegne katten. Men du kan også kigge på andres tegninger, og så prøve at kopiere deres tegnestil. Det er ikke unfair eller dårlig stil at kopiere andres tegninger, for det er den eneste måde, du kan lære at finde frem til, hvad din tegnestil er. Så tegn og stjæl med arme og ben. Eller stjæl arme og ben. Bare det med at kopiere, det er fint. Vi skal videre! Tip nummer 6. Tegn ting, du aldrig har tegnet før. Hvis du er god til at tegne heste, så er det nok fordi, du har tegnet rigtig mange heste. Men har du husket at tegne robotter, eller ananasser, eller blæksprutter? Hvis du ikke har det, så skal du huske at gøre det. Det er vigtigt, at du øver dig på at tegne mange forskellige ting. Fordi så bliver dit tegnesprog større. Det er også vigtigt at tegne ting, som slet ikke eksisterer. Og til det, der har jeg en god tegneøvelse. Det du gør, det er, at du tegner to ting sammen, som slet ikke hænger sammen. Hvad sker der inde i dit hoved, når jeg siger en panda-brandbil? Jeg tror helt sikkert, der kommer et skørt billede frem, ligesom der gør inde i mit. Og de er højst sandsynligt forskellige. Sådan nogle øvelser her, de gør dig mere opfindsom, og de gør dig bedre til at få skøre idéer. Og det får du brug for i fremtiden. Når robotterne kommer. Tip nummer 7. Tegn på tid. Når man tegner, så er det også vigtigt at varme op. Det lyder måske lidt fjollet.
Hvad laver? Nej, kom op fra gulvet. Du skal ikke lave mavebøjninger. Det er ikke noget med det. Det handler om, at du skal varme din hjerne op og din hånd, så du er klar til at skitsere og tegne hurtigt. En god opvarmningstegneøvelse, det er noget, jeg lærte, da jeg gik på billedskole i Horsens. Den hedder tegnekollage, og det er super nemt. Det, du skal gøre, det er, at du skal tegne 3 tegninger på det samme papir. Du kigger bare efter nogle billeder på Google, men du har kun 1 minut til at tegne hver tegning. Når man tvinger sig selv til at tegne på 1 minut, så skal hjernen arbejde hurtigt, og hånden skal arbejde hurtigt, og det bliver højst sandsynligt ikke særlig pænt. Men du får varmet dig selv op, så du er klar til at skitsere lige bagefter. Tip nummer 8. Glem farverne. Jeg elsker farver, det ved I. Men når du tegner, så er det ikke det, der er det vigtigste. Fordi hvis du sidder og bruger al din tid på at farvelægge en fin tegning, du har lavet, så når du ikke at tegne flere tegninger den dag. I stedet for, så skal du bruge tiden på at tegne nye tegninger, og så glem det der med farverne til en anden dag. Tip nummer 9. Husk at tegne i hånden. Når man tegner digitalt på sin iPad eller iPhone eller i Photoshop, så er det super duper nemt at blive forelsket. Fordi der er en hel masse smarte genveje. Farverne er pænere. Man kan trykke fortryd, hvis man tegner forkert. Men husk nu folkens at blive ved med at tegne i hånden. Når man tegner med en blyant på sin tablet, så kan man ikke tegne på den præcis samme måde, som man kan med en blyant på et stykke papir. Vi er nået til sidste tip, som er tip nummer 10. Billedskole. Hvis du godt kunne tænke dig at blive bedre til at tegne, men måske ikke synes, det er helt nok at se videoer på YouTube, så kunne du overveje at starte på billedskole. På billedskole der lærer man at tegne og være mere kreativ og bygge og male. Det er meget forskelligt. Der er alle mulige forskellige hold. Og så kan du møde en hel masse andre, som også elsker at tegne. Jeg har selv gået på billedskole i rigtig mange år. Det er der, jeg har lært at tegne. Uden tvivl. Og måske er det også noget for dig. Jeg håber, I kan bruge de her 10 tips til noget. Hvis du har et godt råd til, hvordan man bliver bedre til at tegne, så skriv det ned i kommentarfeltet. Og hvis du er gået i gang med at tegne, fordi du bare er blevet mega inspireret af at se den her video, så del lige et lille billede på Instagram og tag mig, så jeg kan følge med. Klik på skærmen lige nu for at se en af mine mange andre videoer, hvor jeg også tegner. Du kan se den her, eller den her. Ja, det er det, der er at vælge imellem. Tak fordi I så med. Vi ses næste søndag, hvor der kommer en ny video. Hej!